Hej. Okay, hej så folkens, og velkommen til den her video. Som I nok kan se allerede, så er den speedet op, og det er fordi, jeg har lavet en lille smule af fuck up. Der skete det, at jeg er kommet til at mute min mikrofon, mens jeg optog, og jeg optog en god rad 12 minutter eller sådan noget, før jeg optagede det, så til sidst i den her video, der har jeg opdaget det. Men ja, så det er først det, der er lyd på. Så ja, det er lidt nederen, men det giver mig en god undskyldning for at bruge den her sang, og bare rulle til sidst i videoen. Jeg har lige optaget noget ekstra efter det her, så derfor så den bliver ikke ultra kort, som den ellers ville blive. Så ja, vi ses bare. Okay, sådan der. Nu er jeg sidder her virkelig længe nu, hold da kæft. Det er faktisk meget sjovt egentlig, fordi at jeg skal virkelig huske at putte det her link ned i beskrivelsen, så må vi virkelig skynde jer at skrive det i kommentarerne, hvis I glemmer det. Men det er pænt grineren at sidde og oversætte alle tingene faktisk, fordi det er ikke så svært. Efter ikke ret lang tid, så begynder du at genkende de forskellige bogstaver, og så sidder du bare og sammensætter det til ord ind i dit hoved. Men det sjove er, at det giver ikke nødvendigvis, der står ikke bare looting. Jeg har været så heldig at få en looting 3 nu, det er helt fantastisk. Det der står, det er for eksempel den her, den hedder Physical Undead The Niku. Og jeg tænkte bare, jeg tager den bare nu, fordi jeg gider simpelthen ikke mere. Eller ej, det ved jeg så ikke rigtigt, men jeg tænkte sådan lidt Physical
og så undtet, det ved jeg ikke, hvorfor den hedder. Men ja, så de hedder forskellige ting, men der er nogle forskellige hints. Nogle gange, så står der warm eller hot eller sådan noget, og så er det nok, fordi den har det der fire-aspekt. Eller også, så står der sådan andre ting. Men jeg har endelig fået en med looting nu, og det er sgu egentlig meget sjovt at sidde og læse det her, men jeg havde ikke så meget mere tid nu, så derfor så er jeg sgu lidt glad for, at jeg har fået den her nu. Skal vi se, hvor meget vi får for den her edderkopper i adapten? En string og et spider eye. Okay, det er helt vildt fantastisk. Det kunne måske have været lidt mere, men okay. Men hvis vi finder... Jeg har også stået længe på at sige, alt det her korn her. Der var ikke noget af det, som var så lyst her før, og det er det bare nu. Jeg har ikke mistet særlig meget mad af det, overraskende nok, så det er vel en god ting, tror jeg. Men nu tror jeg bare, at jeg vil rende rundt og dræbe nogle ting, og så lige så snart jeg finder en Enderman, så håber jeg virkelig på at få noget. Og altså, det er en looting 3, det her, så... Prøv at se. To zombiehjerner for den der. For eksempel sådan noget. Så jeg håber lidt på, måske hvis jeg er super duper heldig, at få... tre zombiehjerner for den der. Jeg håber måske at få på at få sådan to Enderpearls eller sådan noget. Spørgsmålet nu, det er så bare, om vi finder en Enderman. Nu er det ved at blive lyst, så det tvivler jeg sgu på, vi gør i denne her episode. Men næste episode, det kan være, at jeg starter den om natten i stedet for, sådan set, ligesom er lidt nemmere at navigere rundt. To gunbar. Se, den brød, jeg får så meget nu, mand. Kyllingerne dropper dog stadig kun én. Lede sataner. Men ja, jeg tror ikke, kyllinger er lavet til at kunne droppe mere. Det ville heller ikke rigtig give mening, ville der, hvis sådan en kylling, den droppede mere end en kylling, fordi så skulle der jo ligesom være mere, end der er. Så det ville selvfølgelig, det forstår nok, den ikke gør det. Men ja, okay, så jeg tror bare, at jeg vil gå tilbage til mit hus nu, og så vil jeg nok begynde at runde den her episode af. Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvor langt den er blevet. Det er muligt, den er lidt kort, men det er bare fyldt sig rigtig længe. Fordi at, ja, fordi jeg bare har siddet så lang tid og farmet XP, og siddet og farmet også... eller ikke farmet, så læst enchantments. Så ja, det har sgu været meget interessant egentlig at lære. Jeg har hørt om folk, der har lært at læse det sådan, ikke flydende, men altså bare sådan har lært at læse det sådan, så de kunne enchante det, de ville. Og det kunne nok. Så nu kan jeg sådan nogenlunde det, så længe jeg har alfabetet her. Altså nogle af de bogstaver, som der bliver brugt meget, for eksempel E og S og T, de er nogle af de bogstaver, der bliver brugt en del, så dem lærer man sådan virkelig hurtigt, og så er nogle af de andre, dem lærer man også forholdsvis hurtigt. Så ja. Okay, så ja, det må I simpelthen undskylde, at jeg er kommet til at cutte, eller at jeg er kommet til at glemme at optage lyden sådan. Men ja, jeg har fundet Enderman nu, og jeg så en mere et eller andet sted herovre i nærheden, så nu har jeg tænkt mig at dræbe dem, og så må det fylde ekstra på videoen. Så ja, jeg har det her looting 3 svær, som I så, og det som jeg snakkede om, hvis det ikke rigtig gav mening, inden I så sværet, det var, at jeg var begyndt at lære at læse det tekst, der ligesom står, når man enchanter ting. Fordi det er der sådan et alfabet med, at man kan læse, ja, to enderpearls fra en enderman. Og det er der et link til nede i beskrivelsen. Men ja, det er et looting 3 svært det her. Det koster mig 30 levels, så det skal kræfte mig også bare, hvad det er værd. Sådan der. Seks enderpearls er der. Og gav den 4. What? Det er totalt OP. Der er ingen til. Hold da kæft, mand. Fuck, det er heldigt, det her. Er der flere i nærheden? Det ender... What? Det ender på, så vi kan... Det bliver... Vi kommer hurtigere til enden, jeg lige har regnet med nu, så... Det er jo fantastisk. Super fedt. så ja, tak til... hvem fanden der nu er, der egentlig minder mig om, at jeg skulle lave sådan en looting-sfær. Jeg kan ikke engang huske, om jeg så det i en video, eller om der var en eller anden, der sagde det til mig. Det er sådan set også underordnet. Men ja, i hvert fald så, jeg er ved at dø, så jeg tror heller bare, jeg må løbe tilbage til huset og håbe på, at jeg bliver overfaldet eller andet. Der står for eksempel et skelet af en creeper derovre. Og bare en pil lige siden af mig lige nu, så er jeg død. Det vil virkelig være røv. Og jeg har ikke så mange levels, jeg har brugt det meste af sådan noget. Jeg tror heller ikke, jeg vil miste mine ting, jeg ved ligesom, hvor jeg er henne. Men ja, ellers så faktisk, nu har vi 8 enderpearls. Det ser ikke rigtig lige frem ud, som om der er nogen endermænds i nærheden. Men nu mangler vi bare at finde, hvad en... hvor mange var det egentlig, jeg blev enig om, vi skal bruge? Der var 2 dernede, og det er 12, vi skal bruge i alt. Så nu mangler vi mangler 2 enderpearls, og så har vi seriøst nok til at... og så skal vi selvfølgelig bruge noget med blaze powder, men vi kan lade den om til Eye of Enders med det samme. Skal vi sådan der. Så kan vi have 3 af dem. Så fylder det så bare endnu mere i min kiste, det er genialt. Sådan der. Men så har vi dem, og der er monster i nærheden. Og solen er ved at på vej op alligevel, så det er fint nok. Men ja, så ellers, så nu vil jeg prøve at runde af. Og ja, den optager lyden den her gang. Hvorfor tjekker jeg først det nu? Jeg er virkelig dårlig til at tjekke sådan nogle ting. Så det er sådan noget, jeg typisk glemmer. Men tusind tak, fordi I har set med. Husk at like og subscribe, hvis I ikke har gjort det allerede. Og som altid, så er det Christian signing off. Peace out.